Velkommen til endnu en video på min kanal. I dag vil vi lave en challenge, hvor vi sådan skal have vand i munden, og så skal vi spytte ud på hinanden. Vi skal bare kigge på hinanden, og så. Ja. Håber, I nyder det. Jeg skulle prøve med cola. I nok kan jeg drikke mere. Oh my god, Lias. Mega vand. Men græsplænen bliver godt nok vandet, hva'? Jeg skal pisse. Oh my god. Hvad bliver mit håndklæde? Okay, vi er tilbage. Jeg skulle bare lige tisse. Okay, det her skal man godt nok aldrig prøve. Nå, jeg ved,
for. Nej! Jeg tissede i bukserne, så meget vand er der. Du se. Det ligner, at jeg tissede i bukserne. Jeg kan snart samle et springvand eller et eller andet hav hernede, Magnus. Ej, smak det gode. Nej, det er ikke på mig. Milo! Kom. Milo! Kom, kom her! Kom. Oh!
fordi I så med, og jeg håber, I gerne vil subscribe og like den her video. Vi bliver meget våde. Hej!